Politikerne forsøger at få flere unge ind i politik ved at gøre deres ungdomsforeninger til et attraktivt fællesskab. Hvad fik dig til at melde dig ind i Socialistisk Ungdom? Jeg ville gerne melde mig ind i Enhedslistens ungdomsparti eller andet, men det var der ikke. Og så tænkte jeg, hvad kan jeg så bruge? Og så kiggede jeg lidt på Socialistisk Ungdomsfront. Disse ungdomsforeninger beskæftiger sig med at gøre unge klogere på politik og giver dem mulighed for at møde andre unge mennesker med samme interesse, hvor de kan opbygge et ideologisk netværk. Føler du, at du er blevet klogere på politik, efter du meldte dig ind i Konservativ Ungdom? Ikke rigtig sådan, for jeg synes ikke, at det er der, man får viden fra. Sådan, det er mest sådan, at der får man måske lidt mere flere updates omkring, hvad er det, vi mener nu om sådan noget emne og sådan noget også, men overordnet politik med alle de andre partier og sådan noget, så skal man mere følge med i medierne og samfundsfag og sådan noget også. Altså det er der, man får viden fra, ikke ved at melde sig ind i et parti. Ungdomsforeningerne afholder konferencer, møder, debatter og får besøg af oplægsholdere i form af politikere, eksperter og interesseorganisationer. Forbereder de jer på kommunalvalget? Ja, det gør vi. Her på fredag så skal vi ud med plakater og sætte op. Og så laver vi en masse ting på skolen for at få de unge til at stemme. Der er også rig mulighed for at få karrierevejledning, hvis man vil have et arbejde inden for politik. Mange af de mennesker, der er aktive i Folketinget, har tidligere været aktive i politiske ungdomsforeninger.